Chicken. Thank you.
Jeg ser dig så glad ud, Anna. Kan du række tungen? Okay, kan du ikke række tungen? Jeg synes måske, at det er sådan lidt... Altså... Især altså parkrummet. Jeg synes, det er sådan, at jeg tænker på det. Det er også fint, at jeg vil tage det. Jeg holder på lidt blod vej lige. Men du vil sige, det er også sådan en hyggelig en til vis. Ja, det er godt. Hvordan siger det også?
gracias por la presentación.